Hvad så? Hvad så? Hvad så, Tony, man? Det er lang tid siden, man. Du fandme for koldt længere, de junkie, man. Hvad så, man? Hvad sker der? Ikke så meget, men kan du hjælpe mig lidt her? Jeg skal bruge en gun. Jamen, selvfølgelig kan jeg det, men hvad skal du bruge den til? Det er normalt, at du bare pusser vinduet og sådan lidt. Man, du gider ikke fortælle mig, hvad du skal bruge den til. Skal du tro nogen? Jeg skal ikke tro nogen, jeg skal bare bruge den. Jamen, det koster jo. Hvad det koster den her verden her? Hvad skal det? 10-15 stykker. Jamen, jeg skal ikke ind til 15. Det gider jeg ikke. For det skal du da have, man. Så kan du garantere, at den ikke er blevet brugt til noget. Måske nogle røverier eller noget. Den er i hvert fald ikke blevet brugt til at dræbe nogen. 3200, det har jeg. Det går jo ikke. Jeg har en til 5.000, ja. Men så kan jeg ikke garantere noget med den. Fuldstændig bare ansvar. Det er helt perfekt, ja, men jeg har kun 32 stadig. Men det går jo ikke. Det går jo ikke. Så skylder jeg bare lidt, ikke? Nej, siger til dig, mand. Kom nu, mand. Hvor skylder det? Det kan du ikke. Det går ikke, mand. Det er ikke til mig, men det er til min makker. Åh, jeg kender da ikke din makker, mand. Jamen, han er fint. Jamen, det er han da sikkert, men jeg kender ham ikke. Hvad er problemet, mand? Jeg plejer altid at hjælpe dig. Hvor fanden har du været henne, når jeg har haft en masse problemer, mand? Du har da ikke været herovre og støtte mig, i hvert fald. Jeg har sgu da ikke lige været i området for nylig, mand. Jeg er inde og sidde. Nå, så kan du bare se, jo. Så har du ikke været der. Hvad kan vi gøre, der kan finde ud af noget pansat eller andet? Jamen, har du noget værdi? Min sko, mand. Din sko, mand? Det var da her, dyre sidste år, mand. Jeg skal bruge mere. Vi ses, mand. Det er da for dumt at høre på, mand. Fucking der, mand. Jeg sagde det til dig, mand. Det var ikke nok. Jeg står og siger det til dig. Prøv at høre, jeg troede, tingene var i år. Men det var de ikke, hva'? Nu bliver kuslen stram. Det er lige meget, hvad fanden man bærer dig om, mand. Så går der kage i den, mand. Vi kan ikke komme tilbage sådan her. De der 80.000 var ikke mine, mand. Jamen, jeg skylder ikke noget. Du må finde på en eller anden sag. Jeg skylder ikke noget. Prøv at høre. Vi skylder. Jeg skylder ikke noget, så jeg. Find på noget, mand. Hvad skal vi gøre? Du er helt oppe at køre på det kokain der, du er. Skal du ikke slappe lidt af? Tegning, mand. Hvad? Hent den pistol, mand. Med det derovre der? Ja. Gør det selv, de der perker, de elsker vel guld, gør de ikke? Skal jeg gøre det? Hvorfor kom det nu, mand? Hva? Der er nogen, der skal holde vagt i bilen, ikke? Er det ægte, mand? Jeg håber, det er ægte. Jeg kan ikke være til grin herinde, mand. Hvordan er guld af, okay? Ja, prøv at det der guld kan jeg godt bruge. Ja. Du er lige blevet løsladt, ikke? Hvad så? Så kan du bruge det der til noget lommepenge. Perfekt, guld kan jeg godt bruge. Jeg skal have nogle streger også. Ja, selvfølgelig. Bare kom ind. Skal vi have lidt ind? Ja, kom bare. Perfekt,